Railroad Band på FDF Friluftsland og Sletten, det er en samlet installation af 12 forskellige forhindringer og elementer, kan man sige, som er udfordringer, der kræver, at man samarbejder for at gennemføre dem. Og de er rettet til alle aldersgrupper, det vil sige alt helt fra helt ned fra pildealderen, fra de 6-7-8-årige, de kan være med helt op til de voksne. De kræver også en hånd for at komme med. Der er nogle gange er det en fordel at være lille. Så alle forhindringerne, de kræver, at man samarbejder. Og så er der forskellige slags, hvor at nogle af dem, det er noget med nogle vippebomme, og nogle af dem er, hvor det kræver, at man holder ved hinanden og flytter nogle planker frem og tilbage, for at alle kan komme med over. Nogle gange er det endda en udfordring, at man er endnu flere, fordi så er der endnu flere, der skal rykkes. Så der er masser af forskellige installationer herude, som er udfordrende på hver sin vis. Hele projektet det er startet i nærmest vinteren 2018, og da vi startede herude, der skulle vi starte med jorden, hvor der var frostgrader, så det var lidt en udfordring. Og ellers så har det bestået i manuelt arbejde, hvor det har handlet om at slæve nogle af de lækre rubinestammer op af bakken, og de er sådan cirka 30-35 kilo hver, og så har det været noget med at få boret nogle huller og få spændt noget af det her typhoon wire op, som er sådan en blanding af reb og wire, som er sådan noget sammen, så det hele holder ekstra godt.